Det er morgen på Brads Holborg, og forberedelserne er næsten færdige, så dette års skue kan begynde. De første bedømmelser er i gang. Når der er skue, er hestene utålmodige. Dagen igennem køres ture med gæsterne, men man kan også opleve heste og vogn på sommerdage i Forborg. Som i de andre år er de forskellige hesteracer placeret på en lang række, når de ikke er i ringen. I de foregående år har vi set meget af det, der foregår på skuet, derfor er dette program mindre i omfang. Men de tidligere skuer findes stadig på YouTube og genudsendes sommetider. Udover heste er der også kaniner. I denne ende af pladsen er miniheste og ponyer også placeret. Han er det, vi kalder en blanding af en dansk miniatyr og en amerikansk miniatyr. Så hans mor er dansk miniatyr, og hans far er importeret over fra USA. Er det en sådan kælen og tam og sådan noget? Det er han. Ejeren har to piger, som springer med ham, og han er også kørt, og han er super nem i dagligdagen, og også nem ude. Selvfølgelig kommer hopperne lidt tæt på, så siger han jo selvfølgelig lidt lyd jo. Det skal han jo. Altså, han skal jo vise, at han er lidt stor. At han bestemmer. Ja. Han tror vel også, at han er en rigtig stor hest. Ja, altså, hvad de ikke har i højden, det har de ikke uden i hvert fald. Det er helt sikkert. Ja. Hvad får den at spise?
Lige nu går de på græs og får vitaminer. Og når vi når lidt længere hen på sæsonen, så får de grovfoder. Og så får de selvfølgelig efter, at nogle hest skal have meget, og andre skal have mindre. Og det er helt op til den enkelte hest at vurdere. Også hvor meget arbejde de bliver sat i og sådan noget. Så. Hvad med vægten? Hvad må den veje? Ja, altså hulmæssigt, der kigger vi jo på, hvordan de ser ud, og så er vægten egentlig ikke så højtidlig, men omkring de 100 kilo plejer vi at sige, de vejer. Ja. Avlsmålet med miniaturen, det er jo, at hvis man ikke ser det størrelsesmæssigt ved siden af et menneske, så skulle man egentlig se en hest som værende i en stor, altså en stor dansk varmblod, bare kogt ned til en lille. Og når vi så stiller os ved siden af, kan man jo selvfølgelig se forskel i højden. Men det er avlsmålet, det er at få en hest ud af det, og ikke en pony. Ligesom shetteren, den er lidt mere bred og lidt mere sådan, ja, pony-type, ja. Hvor det her, det skal ligne en hest. Ja. Har I sådan godbider til dem, ligesom vi har til hunde og sådan? Ja, det har vi, og vi kan få alverdensmag, æblesmag, mintsmag og gulerodsmag, og ja, man kan få alle mulige mærkelige forhold. Af Chris er der også nogen, der er lavet med og sådan noget. Den vil gerne have nu. Ja, det er fordi, når vi stiller op, så plejer vi gerne at have noget i hånden, så ligesom at få dem til at vise sig bedst muligt. Ja. De piger, der har den, rider de på den? Nej, de er ikke bygget til at kan ride, men de kan godt gå med vogn. Ja. Ja, men det er ikke rideheste. Nej. Nej. Der er det sådan noget som shetter, eller Dartmoor, eller Wales og sådan noget. Så det er mere ridepåndier til børn. Det her, det er, hvis man vil løbe agility, ligesom der er sådan en bane her med til kaninerne. Det kan du også få med til dem her, hvor du så løber ved siden af, mens hestene de hopper henover. Ja. Så der er mange muligheder. Ja. Ja. Tak skal du have. Så lidt. Nu skal vi hilse på kunder, som selv har arbejdet en del med heste. Ja, det var Nordberger, og så har der været sådan nogle andre arbejdshest der. Ja, gode jysk heste eller sådan noget. Ja, der var en abo, jeg kom til. Ja, de har nogen, der var hernede med, har brugt dem til at rige på, og også til at med landbrugsarbejde. Ja. Ja. Hvad synes du om arrangementet her? Jo, men det er skam godt. Jeg har jo næsten hvert år. Ja. Altså, ja. Fra morgen til aften? Åh, det er nok de knap, men nej. Men der er jo også gode muligheder for at sidde og slappe af her. Ja, jamen det er det. Det er det i hvert fald. Ja. Og kønne omgivelser. Ja. Jeg kommer næsten forbi her hver dag. Gør du det? Ja, ja. Der er meget smukt her. Ja, det er fint her. Ja, ja. Har du levet her altid? Ja, næsten altid. Ja. Men vi kan jo starte med at sige tillykke. Det var flot. Tak skal du have. Mange tak. Jeg er i hvert fald dybt tilfreds. 23 point fik vi, så det var rigtig godt. Ja. Er hvor mange mulige? Ud af 24. Han skal heller ikke have 24, når han ikke viser sit fulde. Så jeg er helt tilfreds med, at dommeren kun giver 23. Ja. Han var lidt ufokuseret, fordi der var nogle lidt større damer ved siden af, og det kan han åbenbart godt lide. Så han fik ikke lige vist sig helt det, han egentlig kan. Men jeg er fint tilfreds. Han var sød og gjorde, hvad han skulle. Og ja. Man er hængst, og det er sådan, det er på dagen. Hvis de lige ser noget, de kan lide, jamen, så er de lidt mere fokuseret på det, og det er hængst nogle gange. Og ja, det var også et par lækker hester, der gik på siden af. Så jeg kan jo ikke bebrejde ham. Nej, slet ikke.
men jeg er fint tilfreds. Det er. Det er egentlig min datter, der har ponyen, som begynder at gå på dyreskuer og til de her shows, vi nu kan finde. Men hun var så uheldig at komme til skade for en uge siden og kom til skade med korsbåndet. Så måtte mor jo træde til, så derfor så er mor med i dag. Og har været ringet en enkelt gang, og hun skulle have været inde og lave mønstringskonkurrence. Så, ja, så det må jeg jo gøre så. Ja, jeg kunne så ikke lige komme i samme aldersgruppe som hende, men altså, så må jeg jo gå under scenen jer i stedet for. Jamen, vi er faktisk ret nye i det. Min datter fik den i efteråret. Hun har været dressurrytter i mange år. Og kom lige pludselig i tanke om, det ville hun ikke mere. Hun godt tænke sig at prøve at få en shetlander. Det har hun drømt om i mange år. Godt tænke sig at lære at køre for vogn, og komme ud af mønstre, og have den her fællesskab, der er herude. Så det er kun tredje gang, vi er afsted. Så vi er helt nye i det. Ja, så det er lidt hyggeligt. Det er noget andet, end vi er vant til. Man lærer flere og flere at kende efterhånden, som man har været afsted, ikke? Jeg gik ud på fløjen med hende, og det var meget overraskende for mig, fordi jeg havde mentalt forberedt mig på, og det var hun ikke. Fordi hun var blevet lidt trivelig, fordi hun ikke er blevet trænet så meget. Men det må jeg indrømme, det var en dejlig overraskelse at få. Ja. Og den amerikanske miniatyr, som hun repræsenterer i dag, eller bare miniatyrhestene, vi er 9 i dag her på skuet. Og vi har fået, og hvis man kigger sådan ud i farvene af de der miniatyrer, så er det jo både forskellige højder og drøjder og farver. Men de går op til 106 cm. Så det er jo en rar ting, at de ikke er større. Men så kan man jo så diskutere, om det er en miniatyr eller hvad det er. Men det er i hvert fald stadigvæk en lille hest. Og den hedder en miniatyrhest, fordi det er en lille hest. Så ja. Og så er man jo tidligt op, når man skal sådan et sted her, som i dag. Jeg har jo været op siden 4:00. Fordi der lige skulle ordnes hest og stald. Og så holdt vi som sagt hernede på skuet, da klokken var 7:15. Og der var ikke et øje. Jo, det var der. Vi var 4, der var kommet. Så tænkte jeg på, det kunne være, det var blevet aflyst. Men er det gode vejr? Nej. Nej, det er det ikke. Men det er jo en sand fornøjelse at komme hvert år. Og som jeg også sagde tidligere, jeg er jo midtvejs i livet, jo, ikke også, ikke? Altså. Så det er altid rart, at kan komme hernede. Sådan on off. Siden 2016 er jeg kommet her med den første miniatyr, jeg fik ganske gratis for at tage ham. Og den vej blev jeg så miniatyrforelsket. Og så har jeg så udvidet dem derhjemme og avler lidt sådan for fornøjelsens skyld. Så alt i alt har jeg 10 med de 2 små føl, jeg har derhjemme. Og de er jo mindre end små. De vejer jo ikke så meget. 55 og 6 kilo er de på, når de kommer ud. Så det er sådan nogle små menneskebabystørrelser, der kommer ud. Jo. Så. Og de er jo også en fornøjelse at have med i byen, hvis de ikke kravler under ud af alting, for det kan de jo. Men man kan jo næsten ikke stå for dem, jo. Nej. Det kan man ikke. De er meget charmerende. Tak. Og vi elsker dem jo også, uanset om højde og drøjde, jo, ikke også, ikke? Det er rigtig hyggeligt at se alle de andre heste og bare være med til udstillingerne. Og der er altid godt humør alle sådan nogle steder. Det er det. Og det er vel også, fordi det er jeres store interesse? Ja, vi elsker at være i byen med vores dejlige ponyer og bare hygge os. Det ser også flot ud. Tusind tak. Han kom opstaldet ude ved os, og så blev vi ligesom gode venner. Og så fik jeg simpelthen lov til at låne ham. Det var dejligt. Ja.
Ja, han vil gerne lige gumle med. Ja, det. Han elsker at gumle på sit bide. Mange år har du haft med hest at gøre? Lige siden jeg var helt lille. Jeg blev hentet i børnehave på hest hver dag af min mor. Så kiggede de der pædagoger lidt mærkeligt. Men jeg ville ikke hjem, hvis jeg ikke blev hentet på en hest. Så det var det, det blev til. Hvor mange heste har du haft så? Min mor, hun har over det sådan noget 23. Vi har islander derhjemme. Og så fik jeg lige møffet en fjordhest ind i mængden. Jeg har ikke haft så mange heste, men han er en af dem. Han er en keeper. Men når du har haft hest, lige siden du gik i børnehave, så bliver det til noget? Ja, det er en god sport. Da vi tidligere har vist racer og typer i en lang version, nøjes vi denne gang med den korte udgave. Thank you.
Før vi slutter, er der billeder op fra med vogne, som kunne opleves ved det årlige kørestævne i Korinth og ved Brahetrolleborg.